Jeg skal lave et bevis for en fordoblingskonstant. Vi starter med at skrive forskriften ind. Fx er lige med b gange a oplevet til x. A skal være større end 1, for ellers vil det være en halveringskonstant. F x2 er dobbelt så stor som fx1. Skriver vi formen ned, er det b gange a oplevet til x2 er lige med 2, fordi den er dobbelt så stor, gange b gange ax1. Vi starter med at fjerne b, fordi de går ud med hinanden, og det ender os med at vi får ax2 er lige med ax2 gange ax1. Vi kan så ved hjælp af potensreglen minus de to potenser fra hinanden, fordi vi har samme enhed, eller samme tal kan man sige. Så vi har a x2 minus x1 er lige med 2. Hvis vi indsætter logaritme, fordi vi gerne vil isolere x, får vi log a oplevet til x2 minus x1 er lige med log 2. Vi vil så gerne isolere a. Nej, vi vil gerne isolere x. Men først skal vi sætte x over ved siden af, så vi ikke behøver at opløfte a. Så får vi x2 minus x1 gange log a er lige med log 2. For at isolere de to x'er, skal vi dividere log a med log 2. Så vi får x2 minus x1 er lige med log 2 divideret med log a. Og det er så, siden x2 minus x1, det er t2, fordi det er forskellen, så har vi fundet en funktionsværdi, og det er beviset for en fordoblingskonstant. Vi skriver formlen ind som t2 er lige med log 2 divideret med log a, som jeg har vist her. Det er formlen og beviset for en fordoblingskonstant.